Goddag og velkommen til min kanal. I dag skal vi snakke om et nyt projekt, jeg har begyndt på aktiemarkedet. Og det er, som vi kan læse heroppe, så handler det om, at jeg skal have et udbytte på 12.000 kroner om året. Og jeg starter egentlig på altså som et udgangspunkt, i februar har været min første måned, og jeg starter egentlig med et udgangspunkt i, at det er, at jeg investerer i en måde, som alle kan følge med. At jeg investerer for lave beløb hver måned, i hvert fald her til at starte med. Og så senere hen kan det være, at jeg ramper op. Grunden til, at jeg egentlig også investerer nogle lavere beløb, det er kort om mig. Jeg er studerende, så det er jo ikke sådan super mange penge, øh, jeg har at gøre med hver måned til at investere for. Så jeg har valgt, at jeg investerer for 600 kroner om måneden, og at så må vi se, hvordan det går. Ja, som vi kan se her, lige nu er vi inde i mit Google Sheets-ark, som jeg har lavet, og her har jeg egentlig bare lige et overblik. Lige nu har jeg investeret i 6 forskellige virksomheder, for samlet set omkring de der 600 kroner, så 100 kroner i hver virksomhed. Jeg kommer mere ind på det senere, eller faktisk lige om lidt, men lige nu, altså ja, vi har et projekt om at tjene, eller få udbetalt 12.000 kroner om året. Lige nu, der tjener vi, eller får jeg udbetalt, 21 kroner og 41 øre om året, så der er lang vej nu, men vi har også kun været i gang i en måned. Lige nu, der har jeg, dagens afkast er ikke det bedste. Lige nu har jeg et afkast i forhold til, at jeg har været i gang i en uges tid på 0,40%, altså svarende til 2,42 kroner. Ja, og det lyder ikke så meget, men bare det, at der er plus her inden for den sidste uges tid, det er jeg egentlig rimelig tilfreds med. Ja. Jeg har en relativt høj udbyttevækst. Det er særlige virksomheder med høj udbyttevækst, jeg kigger på. Jeg kommer til at kigge på nogle få, virksomheder, som også har en højt udbytteafkast, men det er primært udbyttevæksten, der kommer til at drive. Så ved jeg godt, at når jeg fokuserer primært på udbyttevækst, at det kommer til at gå længere tid, før jeg rammer de 12.000 kroner om året, end hvis jeg nu bare gik efter bare ren udbytteafkast. Men grunden til, at jeg egentlig gør det, det er, at der er mange virksomheder, for eksempel, I kan se hernede, jeg har Microsoft, de har en ekstrem lav udbytteafkast, men de har en virkelig høj udbyttevækst. Mere af det kommer vi også ind på senere. Og ja, lige nu der har jeg et årligt forventet årligt udbytte på 21,41 kroner. Der er steget så lige 21,42 kroner nu. Månedligt 1,79 kroner, så det lyder jo ikke så meget. Og ja, ugenligt og dagligt, det gider jeg ikke engang røre lige nu. Ja. Så går vi videre til min portefølje, hvordan den er sammensat nu. Som vi kan se, vi har allerede lidt en lille teaser her med, hvad for nogle virksomheder jeg har. Jeg har en virksomhed, der hedder Ultra Group. De laver cigaretter og snuspakker, og jeg er også begyndt på e-cigaretter og så videre. Så har jeg Broadcom, som er en stor, hvad kalder man det, sådan chip til computer og AI og, chip, jeg kan ikke, semiconductor, ja. Så har vi Hess Midstream, som er en olie- og gas virksomhed. Så har vi Microsoft, de behøver ikke den store introduktion, dem kender vi alle sammen til. Og så har jeg sådan to lidt konkurrenter hernede i bunden. Hims Hers, og så har jeg Novo Nordisk. Hims Hers, de laver også medicin. De har prøvet at lave et billigt kopialternativ til Novo Nordisk her forleden, hvilket de allerførst steg en masse på, men derefter faldt de på, fordi at Novo Nordisk, så vidt jeg forstod det, mente det, at de var Novo Nordisk mente, at det var et ulovligt kopiprodukt af deres Ozempic, mener jeg det var. Og så skete der en masse med, at Novo Nordisk måske gad have dem i retten, men nu vil de vist samarbejde eller et eller andet. Det er lidt svært at følge med. Og så til sidst så har jeg Novo Nordisk, som heller ikke behøver den store introduktion, som har været en virkelig stor spiller, men inden for de sidste halvandet års tid, der er de virkelig faldet meget. Og som I kan se her, antal aktier, det er, det står i decimaler. Så tænker I nok, Nikolaj, hvordan fanden har du investeret i 0,2491 aktier? Det har jeg gjort over den platform, jeg bruger, den hedder Endavo. Det er en nyere aktiehandelsplatform, hvor de netop tilbyder, at man kan købe fractional shares, altså brøkdel af aktier på amerikanske virksomheder, eller i amerikanske virksomheder. Det er det, jeg har gjort. Og så tænker jeg nok,
Men Novo Nordisk, det er jo ikke en amerikansk virksomhed, det er en dansk virksomhed, ja. Men jeg køber det over, altså, jeg køber det i Novo Nordisk aktier igennem den børsen, der er i USA. Så det er altså, jeg kunne godt have købt her i Danmark, men så kunne jeg ikke have købt fractional shares, så skulle jeg have købt en eller to aktier. Men når jeg køber igennem den amerikanske børs, så kan jeg godt købe de her fractional shares, altså på 0, så jeg kan købe 0,4054 aktier. Ja, yeah. Jeg har en gennemsnitlig købspris, den har jeg stående her. Og så kan vi egentlig se herover at Hemson Hers og Novo Nordisk, dem har jeg et lille minus på. Og de andre har jeg egentlig et okay afkast på indtil videre. I hvert fald Hess Midstream. Jeg har også prøvet sådan nogenlunde, og jeg prøvede nogenlunde ligeligt at fordele de forskellige sektorer, så jeg ikke bare var rettet mod én sektor eller et eller andet lignende. Men grunden til, at jeg egentlig har 2 gange sundhed, det er fordi allerførst, så havde jeg kun Hems, der havde jeg ikke Novo. Men så så jeg, at Novo, de faldt fuldstændig sindssygt her i den her uge. De faldt en hel masse, så tænkte jeg, at det var et godt tidspunkt at måske begynde at købe lidt op i den, og håbe, at de måske begynder at stige lidt. Til trods for, at de har en rimelig dårlig stime lige nu. Ja. Yeah. Og der har jeg egentlig... Jeg har prøvet at have en nogenlunde ligelig fordelt vægtning af min portefølje. Det kommer selvfølgelig til at ændre sig senere hen, når jeg har investeret mere og mere i hver virksomhed, så kan det være, at lige pludselig Broadcom, den bare stiger helt vildt meget, og så har den jo selvfølgelig en højere vægtning. Men her til at starte med, der er egentlig målet, at de skal have en nogenlunde samme vægtning. Ja. Så vi kan se her, så har jeg en brik, eller kolonne her, hvor det hedder, årligt udbytte. Og den har jeg målt i dollars, fordi det er lidt nemmere, så kan jeg senere hen omregne det til danske kroner. Der er der nogen, der giver meget, altså Altria og ja, de giver en god chat. Men den her, jeg synes, den her årlige udbytte i sådan rent dollarmæssigt, den er lidt svær at kigge på, fordi at det kommer jo også an på deres direkte afkast, som vi kommer på bagefter, og samtidig med, hvad deres kurs er. For eksempel, det næste punkt, som vi egentlig skulle kigge på, det var direkte afkast. Der kan vi se, at Broadcom egentlig har et direkte afkast på 0,81%, men det giver jo egentlig mere i afkast, eller ikke i afkast, i udbytte, end Novo Nordisk gør. Og det er jo netop på grund af, at Broadcom, de har en aktiekurs på $321 modsat Novo, som har en 37. Men ja, grunden til, at jeg har for eksempel sådan nogen som Broadcom og Microsoft, det er på grund af, at de har en så høj udbyttevækst, som vi kan se herover. Broadcom har en udbyttevækst hvert år på, eller i hvert fald de sidste 12 måneder var den på 11,52%, og Microsoft havde en på 10,13%. Så det er, altså de hæver deres udbytte meget, men de udbetaler ikke så meget udbytte. Og det er særligt noget, der kommer til at hjælpe efter nogle år, at man køber flere og flere aktier i dem, men at de samtidig hæver deres udbytte, så man egentlig får en bedre yield on cost eller afkast på købspris. Og som jeg nok har lagt mærke til, jamen Nikolaj, du har siddet og snakket om, at du gerne vil have udbytteaktier, og gerne vil have 12.000 kroner om året i udbetalt udbytte. Og så har du sådan en som Hemson Hers, som I kan se her, så udbetaler den nemlig ikke udbytte. Ja, det er rigtigt. Grunden til, at jeg egentlig har valgt Hemson Hers og købt den, det er, at jeg ser det som en attraktiv vækstaktie. Og derfor egentlig er en af grundene til, at jeg har købt dem sådan, jeg ikke bare udelukkende har en lav vækst. Fordi mange, når de laver en udbytteportefølje, eller tænker på en udbytteportefølje, så tænker man ofte på en portefølje, som slet ikke vækster, men bare udbetaler udbytte hele tiden. Men jeg vil gerne have en portefølje, der både vækster rent kursmæssigt, men også en, der betaler en solid chat udbytte. Ja. Og så herover så har jeg egentlig bare lige kort nogle rubrikker, hvor altså nogle af dem har jeg ikke engang, der er jo ikke engang blevet tastet noget ind endnu. Sådan noget som samlet modtaget udbytte. Jeg har jo ikke fået noget udbytte endnu, på grund af at jeg startede her i februar. Udover at jeg ved, at her i marts måned, så vil jeg få udbytte af Microsoft. Så det er jo
Det er jo fint. Ja, så har jeg en anskaffelsesværdi her, der har jeg det i danske kroner. Der er der jo nogle af dem, hvor jeg har tjent lidt på, hvis man kan, ja, lige hurtigt se det. Det var lige den her fan, jeg vil kigge på. Så har den næste fan, det er egentlig bare spredning af min portefølje. Lige nu der er det meget 30-30 i teknologi og sundhed, og så er der egentlig energi og forbrug ved siden af. Der vil jeg egentlig gerne have, at de på et tidspunkt måske bliver spredt lidt ud over alle de her kategorier, eller alle de her sektorer, som der er i aktiemarkedet. Og her har jeg også skrevet et ønske, at det jeg faktisk ikke regner med at have noget, det er kommunikationsservices og ETF eller fond. Og det er der egentlig en grund, fordi jeg synes, hvis man skulle have en ETF eller en fond, så vil der ofte være meget OP. Altså, der er ofte en høj OP, hvis man skal have noget, hvor det er fokus på udbytte. Og hvis det skulle være en realisationsbeskattet, så er det nogen, der kun udbetaler udbytte en gang om året. Og det er ikke rigtig min hensigt. Jeg vil gerne have, at udbyttet bliver spredt lidt ud over et helt år. Og kommunikationsservices, der er det meget sådan højt udbytte, lav vækst. Og det er heller ikke rigtig noget. Så jeg har, ja, alle de andre sektorer vil jeg gerne have en lille procent ind i, og særligt teknologi og forbrug defensivt og energi, dem vil jeg gerne have en høj en, og så ejendom derefter. Også fordi lige nu, min udbytte, den kommer primært fra forbrug defensivt og energi. Og i de her, der er det jo, forbrug defensivt, det er Altria, som vi jo sælger cigaretter, og energi, som er min Hess Midstream, som sælger olie og gas. Ja. Jeg har en fan her til udbytter. Jeg har som sagt, ikke modtaget nogen udbytter endnu, så der er ikke... der er en lille fejl. Nå, der er jo ikke meget endnu. Der er jo ikke noget som helst endnu. Men jeg regner med, at jeg kan allerede skrive noget ind her til marts i Microsoft, men det venter jeg med til, når jeg faktisk har fået udbetalt det. Så er en fan her til salgshistorik. Hvis der senere hen har nogle aktier, jeg gerne vil sælge, så kan jeg skrive dem herind, og så regner mit ark stadig afkastet ud, eller minus tabet ud, selvom jeg har solgt virksomhederne. Så har jeg lavet sådan en overvågningsliste her, hvor jeg kan skrive en aktie ind, og så en ønsket købspris. Sådan der. Og så udregner den selv afstand fra købspris og daglig ændring per aktie. Det er jo så den seneste dags. Så viser den også herover, hvor langt hvad aktien har haft som den laveste kurspris inden for det sidste års tid. Og bagefter det højeste. Og så er det interval her. Så hvis den blå pil eller blå streg er helt til venstre, for eksempel her ved ADP, så betyder det, at den er tæt på sit 52 ugers laveste, og i modsætning til for eksempel Apple her, hvor den er meget til højre, der er den rigtig tæt på dens 52 ugers højeste. Ja. Og jeg har ikke lige fået sat sektor på her. Normalt så plejer den også at vise PE, men den kan simpelthen ikke lige få hentet dataen fra Google Finance. Jeg tror, der er en fejl, for jeg prøvede også en anden funktion fra Google Finance, og der, den gik helt i kage. Så jeg tror, der er lidt issues lige nu med Google Finance. Men, fordi jeg plejer ikke at have det problem, hvor den ikke kan regne P, eller hvor den havde problemer med direkte afkast og årlig udbytte ved 100 styk. Så det er sådan, jeg tror, der er et eller andet galt. Men det er jo, det plejer at fungere, så det er jo bare lige et øjebliksbillede, at det ikke fungerer. Og så har jeg de sidste to faner, det er månedlige data og så årlige data. Altså månedlige data, her så skriver jeg ud for hver måned, hvor mange penge min portefølje var i starten af måneden. Her har jeg så bare skrevet 600 kroner. Jeg ved godt, at det ikke var i starten af februar, men her var i sidste uge, så det var i midt februar. Og så derefter har jeg mine 600 kroners månedlige indbetalinger. Så kan det selvfølgelig være, at måske tænker jeg, at i maj måned, at jeg havde lidt ekstra penge, eller måske i juli på grund af det sommerferie, så kunne jeg arbejde lidt mere. Og jeg tænker, at jeg skal betale 1000 kroner. Fint, så kan jeg bare skrive det, og så regner den det selv ud. Og her tager den også automatisk udbytter. Så hvis jeg nu for eksempel her modtog, nu prøver vi lige Microsoft, lad os sige, at jeg modtog 10 kroner næste måned. Det gør jeg ikke, men nu siger vi bare lige, at vi gjorde det.
Så står der her, at vi har modtaget 10 kroner, og så hvis jeg skriver 600 kroner, så har vi lige pludselig en portefølje på 610 kroner. Ja. Eller nej, undskyld, det er ikke en portefølje på 610 kroner, det er mig, der vrøvler. Så har vi investeret sammenlagt 610 kroner, fordi vi har fået indbetalt 600 kroner, og vi har fået et udbytte på 10 kroner, så har vi 610 kroner at gøre godt for. Det var mig, der vrøvlede før. Og så kan det være, at vi skriver, at i starten af marts, så var vores portefølje 610 kroner værd. Ja. Og så kan vi så gå videre her til årlige data, så henter den egentlig alt herinde fra månedlige data, altså eller månedlige indbetalinger og månedlige indbetalinger og udbytte. Jeps. Ja. Og så den her, der vil den jo så også hente i en gang i slutningen af måneden, så lad os sige, hvis det, eller slutningen af året, så hvis den der står 2.000, så vil det her stå 2.000, så vil jeg have en samlet udbytteprocent på 0,5%. Og så den sidste her, det er egentlig bare et ark til data til formen, altså hvor jeg har kursen dollar til danske kroner, eller danske kroner til dollar. Så ja, det var egentlig alt, hvad jeg havde at sige. Der er jo ikke sket så meget på grund af, at det er den første måned. Men jeg håber trods alt, at I har fået noget ud af videoen. Nu skal jeg lige slette det der. Sådan der ikke bliver skabt noget. Sådan der ikke er noget bøvl til næste gang, jeg kigger herinde. Men ja, at jeg håber, I har fået noget ud af videoen, til trods for, at der jo ikke er sket så meget, og at jeg håber, I finder det interessant, og ellers så håber jeg egentlig bare, at I vil følge med på rejsen mod de 12.000 kroner om året, hvilket er en milepæl, og så kan man altid skalere videre derfra. Men jeg vil egentlig bare sige tusind tak for, at I har fulgt med, og så håber jeg, at I vil abonnere og like videoen, og eventuelt kommentere, hvis der er noget andet, I enten har nogle spørgsmål til, eller egentlig er interesseret i, hvorfor jeg har gjort dit, eller hvorfor jeg har gjort dat. Men ja, så vil jeg egentlig bare runde af nu. Tak for, at I har set med.